tre tosser, der skulle til lægen for at se, om de virkelig var tosser. Og først kom den første ind, og så sagde den. Og så sagde lægen, hvor sidder hjernen? Den sidder lige her. Det var forkert. Det var forkert. Du må gå ud. Du må ikke være inde hos lægen mere. Og så kom den anden, og så sagde lægen, hvor sidder hjernen? Den sidder lige der. Det var forkert. Du må ud igen. Og du må ikke være inde hos lægen. Og så kom den tredje, og så sagde lægen, hvor sidder hjernen? Den sidder lige her. Hvordan vidste du det? Jeg brugte bare den her.